Husholdninger betaler skat til staten, så der kan komme veje og hospitaler og politi. Hvis staten mangler penge, sætter de bare skatten op. Virksomheder skal ikke betale moms, fordi så er der flere, der har lyst til at starte virksomheder, og så bliver det også nemmere økonomisk at starte en virksomhed. Hvis der er meget eksport til udlandet, vil virksomheder få overskud, som de vil få flere jobs, og der kommer flere penge ind i samfundet. Hvis der er for meget eksport, vil de danske virksomheder måske fyre arbejdere, hvis de kan få penge nok til at betale det, og så vil der komme flere arbejdsløse, og staten skulle betale kontanthjælp. Hvis bankerne ikke vil låne penge til husholdningen, så vil husholdningen ikke bruge nær så mange penge til at købe ting, og så vil det være dårligt for væksten. Bankerne kan også have brug for at låne penge. Det kan de gøre i Nationalbanken. Der er Nationalbanken, der fastsætter den generelle rente. Det kaldes diskontoen. Sætter Nationalbanken en høj rente, bliver det dyrere at låne penge, og det gør, at færre personer låner penge i banken. Samtidig tjener man flere penge ved at sætte sine penge i banken. Husholdningen køber ting fra udlandet, og det gør de danske virksomheder ikke for nær så mange penge, som de kunne have gjort. Hvis staten f.eks. investerer i et nyt sygehus eller en motorvej, kræver det, at staten ansætter nye medarbejdere og køber flere materialer til byggeriet fra forskellige firmaer. På den måde får husholdningerne flere penge til forbrug, og der kommer flere i arbejde. I en periode med lav økonomisk vækst kan staten f.eks. også sænke skatterne, så danskerne har råd til at købe flere ting. Begge dele vil pumpe penge ud i økonomien, og der kommer igen i gang i julen. Var det? Eller var der flere? Jeg tror det. Okay, det var det. Hej.